Vidste du godt, at der er nogle psykologer, der mener, at man kan vælge sig til kærlighed? Så de mener, at kærlighed det består af 80% vilje og 20% følelser. Tænker du på? Make a U-turn if possible. Måske var det et tegn. Måske var der bare en måde. Hvad laver vi egentlig? Vi er vel i gang med en eller anden mere eller mindre vellykket form for eksistentiel diskussion om kærlighed. Hvad fuck mener du, når du siger sådan noget? Det ved jeg ikke. Make a U-turn, if possible. Make a U-turn, if possible.